Så her er dagens historie. Vores historier er danskernes egne historier, fortalt af dem selv. Hen over sommeren har DR, Mungo Park og Lynhistorier turneret landet tyndt for at indsamle livets små og store historier. Dagens historie er fortalt på Teater Mungo Park i Allerød. Nu er jeg jo født helt tilbage i 1950, så nogle af mine barndomshelte er måske ukendte for mange herinde. Men en af dem, det var en filmhelt, og han hed Hopalong Cassidy. Og det var ham, vi hurtigt døbte til Hopalong Klatskid. Det var sådan, at jeg boede i Husum som dreng, og når det sådan var søndag eftermiddag, så var vi nogle drenge, som elskede fodbold, spillede fodbold. Vi tog ind i idrætsparken, og der så vi den første kamp. Der var 2 divisionskampe dengang, og det kunne være B1903 mod AGF for eksempel. Og vi cyklede jo derind, og vi så kampen, og hvis vi så var hurtigt op på vores cykler, når vi skulle hjem, så kunne vi nå 4-forestillingen i Husum Bio. Og det gjorde vi så rigtig tit. Og der var så den fordel ved det, at min svoger, som var noget ældre end mig, han var kontrollør der. Så hvis vi talte godt for vores sag, så kom vi gratis ind. Så det benyttede vi os jo af. Og det bedste, det var jo så, når Hopalong Klatskid han var på programmet. For så var hele biografen fuld af unge, ikke særlig gamle, vi var måske 10-15 år, og vi lyttede bare, og vi så, og vi fulgte levende med i, hvad han foretog sig. Og på et tidspunkt, så var Hopalong lige ved at indhente banditterne, og han havde skyden op af skeden, og var ved at skyde banditterne. Så jublede vi alle sammen. Vi råbte op i biografen, og når vi gjorde det, så tændte kontrollørerne for lyset. For vi måtte ikke larme. Så blev vi selvfølgelig stille igen. Og så måtte vi sidde der med vores indestængte medleven i dramaet op på skærmen, indtil han selvfølgelig altid havde fået fanget banditterne. Når vi så skulle hjem af efter forestillingen, kan jeg huske, så kører man lige over Husum Vold, og så går det lidt nedad bakke der. Så var det jo op på Jernhesten, og hvem var man, når man cyklede nedad der? Man var jo Hopalong Cassidy. Så vi stod op på cyklerne, og vi piskede hesten, og så gik det bare derudad. Og vi har haft en rigtig god søndag. Tak.